står den og loader på. Vi er simpelthen på. Og så plejer vores ven Dan, det du træt af, bliver vi med at gentage. Nej, det er overhovedet. Han plejer at sige, at man ikke siger noget, før der er en seer. Og det kan Dan måske fortælle os, om der er nogen, der kigger med. Ja, i hvert fald. Lige nu venter vi stadig på den første, tror jeg. Ej, kom nu. Så kan vi jo sige skål. Så, to seer. Jamen, så tror jeg, vi kører, Pelle. Hej, Pelle. Hej, David. Det er noget nyt. Vi er på at lave en optakt til dagens kamp mod OB. Der er en masse at snakke om. Må lige sige noget? Ja. Hej til jer også. Ja, der står faktisk, hej, goddag og velkommen på vores første Q-card her. Og der står ikke meget andet. Du er ved at sige? Jeg er ved at sige, at vi er på at gøre noget nyt. Og vi sidder herinde i parken et par timer før kampen mod Odense Boldklub. Som også er den første i Superligaen, som jo er det eneste, vi skal spille. Ikke i år, men i hvert fald på den her side af sommerferien. Så det er jo spændende i sig selv, og det er et nyt tiltag, vi er på at lave, og der er masser at tale om. Vi har lagt et lille program, der er både noget afslutning på noget transfervindue, og noget med kampen, og noget med mesterskabschancer og alt muligt. Og så får vi en gæst. Det gør vi. Altså, han er jo journalist, og det ved vi jo bare. Så det er jo spændende, om han kommer. Men vi satser på, at Gisle fra Ekstrabladet kigger forbi. Og hvis jeg lige må slå en krølle på det der, du sagde med, at vi kun skal spille Superliga. For det første er det jo bladret, jeg kunne sige, fordi langt de fleste hold, vi møder, spiller kun Superliga. Så er der nogen, der får en enkelt kamp i pokalen. Men det betyder jo altså også, at vi skal spille 16 kampe i stedet for 36, som vi spillede i efteråret. Så det er et markant anderledes forår end efterår. Og jeg skal lige høre med teknikken, om der var noget, du skulle ville byde ind med? Der. Jamen, jeg skulle bare hilse fra Steffen Richard Wigman Jørgensen, som siger hej til jer og god kamp. Og så skriver han 2-0 og en kæmpe smiley. Hej til dig også, og vi håber, du er på vej i parken, Steffen. Og den bliver 2-0, vil vi også gerne sælge den for allerede nu. Og mens Gisle ikke var her for lidt siden, så var vi så smart at sige, at vi vidste ikke, om han kom. Men selvfølgelig kom han. Han står her og rækker til og kommer ind lige om lidt. Jeg har glædet mig helt sindssygt til, at det skulle blive Superliga-tid igen. Og jeg tror, ind i hovedet, der havde jeg sådan en 12-14 graders forårsdag og duften af nyslået græs osv. Det er jo sådan en lille smule... det er lidt koldt og klamt, men det er klamt, det er ikke koldt. Det regner vanvittigt meget, eller gjorde i hvert fald og for det, en halv time. Men nu er det holdt op, og kom nu i parken, selvom det regner. Og jeg tror, Dejan har lige en ting med at byde ind med. Der er en Mikkel, der spørger, om at I synes, synes I, at Stig Tøfting har ret i, at vores trup er for tynd i forhold til... Det er sjovt, det kommer vi faktisk tilbage til, og det er jo noget, der har været Ekstrabladet, så det er også noget, vi gerne vil snakke med Gisle om, når han kommer ind her, fordi det har vi jo lagt lidt mærke til, at Stig Tøfting har sagt nogle ting. Det skal Gisle jo nødvendigvis ikke stå på mål for. Det er mange ting. Men det er jo noget, vi kan snakke om i hvert fald. Ja. Deres trup er for tynd. Nej, jeg vil ikke sige, at den er for tynd, men man kan sige, at den er jo mere sårbar end FC Midtjyllands trup. Den er jo gearet på at sige, okay, der er 16 gamle nu, man udløjet hold, som man har udløjet Roerslev. Så der skal ikke ret mange skader til, før man kan sige, okay. Så kan det være, at de yderste pladser bliver lidt tynde på bænken, og det er jo ikke det samme, som er tilfældet i Midtjylland. Der har en antalsmæssigt større trup. Men så kan man sige, antallet af truppen, man kan sige, nu snakkede vi med Ståle i fredags, og han siger, jamen, en døj kommer tilbage. Victor kommer tilbage, så har vi altså 5 angribere. Ja. Altså, der er også, jeg synes også, vi er godt besat på kanterne. Nu kender vi ikke Robert Madaraji endnu, men han kan jo gå ind på midten, så kan Falk jo komme ud og spille på kant og sådan nogle ting. Og jeg vil sige, uden at være 100 inde i Midtjyllands trup, så vil jeg da påstå, at vores nummer 2 måske er bedre end deres, hvis vi holder skadefri. Det er jo, og det har vi jo ikke kunnet. Ja, men det er jo også en meget, meget valid pointe, men jeg tror altså, Stigs pointe er vel, at vil sige, hvis vi er ude og til, altså hvis der kommer en karantæne, en skade, lidt af det her efterår i sidste sæson, hvor det lige pludselig begyndte at ramle med skader, så kan man blive udsat, men det er også svært at gardere sig for alle situationer. Mm. Og alternativet ville jo være, at du havde en trup, der antallet var for stor, hvis der ikke kom de her problemer, og så ville du have nogle spillere, der løb rundt og følte, de skulle spille, men ikke rigtig fik spilletid. Det er jo også et problem. Og vi er vel enige om, at det kun er på toppen, at truppen ser tynd ud? Eller hvad? Ja, men jeg synes nu heller ikke, den ser tynd ud på toppen. Det gør den måske i dag. Lige i dag. Ja, når der er med døje ud, og Victor
Altså, det er jo det der Ndoye, det blev lidt bemærkelsesværdigt. Han spillede, så vidt jeg ved, alle Superliga-kampe i efteråret og vel også stort set alle europæiske. Ja. Det var ikke mange men kampe. Altså, vi er flere, der er tynde på toppen og klarer meget godt alligevel. Det, Sådan er det. Og jeg vil sige, da jeg sad på den der transferaften og fulgte blandt andet jeres sending og også Michelle over hos BT, der var det også, altså der var lige præcis det der billede af de tre, der var klar på i front på det tidspunkt, ikke? Altså en 19-årig og en 33-årig og så Pierre, som man kan sige, der har været forbedringspotentiale, ikke? Så kan du sige, Victor er også lige præcis. Det er jo heller ikke, så tosset at sige, men normalt kan man sige, træner har det jo normalt med det her at sige, de vil jo have alle mulige former for garderinger. Der har Ståle jo været lidt anderledes at sige, okay, jeg mener, at den her trup, den er stærk nok til at køre igennem det her forår, og det er vel også en cadeau til Cosgrove og Storskov for deres arbejde, altså med at holde spillerne fitte. Han siger også til os, at han hellere vil give nogle af de unge chancen, at det skal vi gøre som klub, og det kan jo så være opfundet til lejligheden, det ved jeg ikke, men man kan sige, at have en Gregus siddende, som får 20 minutter her og 16 minutter der, det er måske sjovere at give til en af de unge. Ja, også en Gregus i den alder, han er, hvor man ligesom har set, det bliver nok ikke her, han får sit store gennembrud, han var en fornuftig spiller. Det var slet ikke det, men det var jo ikke sådan en, hvor du sad og sagde, okay, der har vi den næste del af. Men jeg synes, der er sjældent mange unge tæt på truppen. Altså, de er med på træningstur, de er med til træningerne. Mm. Der er tre i truppen til i dag. Dagim, Darami og Hår, som også har været med på træningstur. Jeg tror, at vi får to af dem at se på bænken i dag, og jeg tror, at Darami får spiltid. Mm. Og det synes jeg, der er super spændende. Jeg tror, Dejan har faktisk et spørgsmål fra en seer. Ja, det har jeg. Meget apropos de unge spillere og offensiven. Så er der et spørgsmål fra Ville Grøn Knudsen, som spørger, tror I, Robert Skov kan blive ved med at score så meget? Jeg er faktisk lidt i tvivl om, Dejan går igennem på mikrofonen, men Ville spørger, om vi tror, Robert Skov bliver ved med at score så meget. Det gør jeg ikke, og jeg kan sige, nu har vi jo, hvis man har læst interviewet med Ståle her, som vi har bragt her til morgen, så siger han også, det tror han ikke, det vil være for vanvittigt, men der er masser af andre ting, hvor han kan forbedre sig i relationen. Jeg tror stadig, at han bliver ved med at score, men man kan jo ikke forvente, at det er trick den ene dag og to mål den næste, og så, altså, det der efterår, han brændte af, det var jo surrealistisk, men med det spark, han har, altså den kvalitet, han har i sin afslutning, der vil han altid score pænt med mål, så er det så bare lige om han kan ramme helt op igen. Det kan han måske på et tidspunkt et eller andet sted, men at tro på, at han bare lige kan gå ind og fortsætte i foråret, det vil være lidt for stort pres at ligge på hans unge skulder. Jeg tror heller ikke, der står 36 mål ud for hans navn om 16 kampe, men jeg tror, han er topscorer, når vi for FC København hæver. Ja, også i Superligaen. Også i Superligaen. Ja. Hvis vi lige skal runde det her guldduel, som vi startede lidt med af, så er i Stig Tøftings vurdering, der vurderer han nogle forskellige ting, bredden af truppen, styrken osv. På topspillerne. Men der, hvor det skiller, det er jo faktisk, at han vurderer, at Ståle er bedre end Kenneth. Altså, det er ligesom det, hvis man skal tælle de stjerner sammen, det er det, der bliver afgørende. Midtjylland har jo et lidt andet setup, måske, hvor trænerbyrden er bredt lidt mere ud. Men mener du, at det kan blive afgørende også? Altså, nu er der jo tre point. Du har i hvert fald en mand, som ikke ryster på hånden, som har prøvet det her 1000 gange, og også prøvet det, der var større end et mesterskabskapløb med FC Midtjylland. Så Ståle har da alle forudsætninger for at gå ind og gøre et godt job. Altså, han er jo en dygtig træner, og jeg tror heller ikke, han kommer til at lave nogle af de her fejl. Kenneth Andersen er uden tvivl også dygtig, men vi har jo ikke rigtig set ham i det her før. Og det er vel der, den ubekendte ligger. Hvordan reagerer han på den her topduel med FCK, hvis der også begynder at komme lidt snak, som jeg kan da huske Ståle og Glenn i hvert fald havde lidt i sin tid, om der kan komme et eller andet spil der måske kan ryste ham. Men jeg tror måske også nogle gange, man ligger lidt for stor vægt på alt det her med trænerne og sådan noget. Det bliver spændende at lære ham bedre at kende. Sidst de var i parken, var der jo den, jeg snakkede med, at banderne var rykket og sådan noget. Der var nogen, der gerne ville have med på den, og der var han bare iskold. Altså, det er sikkert inden for reglerne, det er som man spiller. Mm. Altså, da han virkede sådan rimelig. Altså, da han var ikke sådan der. Det er ikke en mand, du kommer til at. Det er ikke en mand, jeg gætter på, du kommer til at se i en guldhabit. Heller ikke selvom efter midten. Han virker lidt mere afdæmpet, og jeg ved ikke, man kan sige, når vi sidder som medierepræsentanter, er også lidt mere kedelig. Ja. Det,
Hvis vi lige skal runde, vi vil gerne snakke lidt om slutspillet, de kampe, der ligger her. 6 kampe tilbage. Ja. Vi synes jo, hvis man kigger på de to programmer, vi har 3 point på Midtjylland. Hvis vi kigger på dem, vi skal møde, ja. Vi har OB hjemme, vi har Randers ude, som ligger i top 6, ellers er alle de andre udenfor. Og 2-0 over OB. Før 2-0 over OB? Det vil jeg høre i hvert fald. Så har vi Vendsyssel, Vejle, Nordsjælland og Hobro. I forhold til Midtjyllands program, hvis vi kigger på det, så skal de skal møde OB, de skal møde AGF, de skal møde Hobro, og de skal møde, der står FCK, men det må være FCN, ikke? Det er nok mener FCN, der. Ja. Altså, jeg synes, at hvis jeg skal kigge på de to programmer, så tror jeg, at min påstand er, at når vi går ind i slutspillet, så er pointforskellen større end 3 point, som den er nu. Altså, det er i hvert fald et bedre program, og det er 4 kampe i parken, ikke? Ja. Så kan man sige, at udkampen i Randers, der plejer FCK også at gøre det meget godt, som jeg husker det. Så er der den der Nordsjælland-kamp på plastikgræsset deroppe. Det er nogle år siden, at det er resulteret i 3 point. Men altså, det der, det ligner da... Ligner det ikke en 16 point, 14, 15, 16 point i det der leje, altså hvis om ikke, og der er mulighed for at lave fuld plade, hvor vil jeg sige. Midtjyllands forår, der vil jeg sige, altså de første kampe, jeg vil da være i hvert fald lidt nervøs for den der udkamp i Aarhus. Kom godt fra land, AGF, og det så spændende ud, men ellers, Hobro ude, den kan de godt tage sønderjysk hjemme, bør de vel også, nu ved jeg ikke om, det er jo lidt pudsigt, de skal møde Sønderjyske hjemme i den sidste kamp. Jeg ved ikke, om der bliver noget der med Sønderjyske, der skal lande på en plads. Som vi så i sidste sæson med Brøndby. Nu er det jo lavet om det her slutspil, så vi ryger næppe ud i den der situation igen. Men jo, en lille fordel til FCK, men altså, jeg kan også godt se Midtjylland hente rigtig, rigtig mange point. Og hvis vi nu lige er ved slutspillet, vil jeg gerne have den her med. Stig Tøfting, han er 100% sikker på, at Brøndby kommer i slutspillet. Ja, så vidt jeg lige husker, så har de... Er det 2-3 point ned til, så er de altså ikke med, ikke? Ja, den der Vendsyssel-kamp, hvor de nærmest skulle have booket pladsen, hvor de dummer sig hjemme på Brøndby Stadion og taber den sidste kamp i efteråret. Der ser jeg lige ud. Er det svært ved at høre mig? Ved Gisle? Sidder alt, som det skal, kan vi lige se her. Nej, det sidder. Den sidder der. Jeg må tale lidt højere. De skal betale lidt højere. Jeg må tale lidt højere. Ja. Der er lidt blandet. Nogen kan godt høre dig andre. Okay. Godt. Der er nogen, der vælger at høre mig. Ja, præcis. Yes. Men du synes ikke, at Brøndby har buet den billet? Altså, man kan også sige, at deres transfervindue har vel heller ikke været noget, der... De har vel mistet nogle profiler? Det har de da. Altså, der er også lidt den der ubekendte, hvordan kommer holdet ud, og hvordan er... Hvad kan man sige, energi på Vestegnen. Jeg vil sige, hvis de vinder op i Farum i dag i Nordsjælland, så er de i hvert fald taget et stort skridt. Men en klub som Brøndby, som vi også kender herinde i FC København, der er man jo aldrig længere end 2 nederlag fra en krise. Mm. Altså det er en kontant afregning. Og hvis de lige pludselig dumper ned omkring den der 6. 7. plads, så bliver det da bare et super ubehageligt sted at ligge for dem. Så jeg tror, at Sonic og alle folk derude, de håber da, at de får, hvad kan man sige, sikret den plads hurtigst muligt, så det ligesom er på plads, og så kan de jo så ellers koncentrere sig om 3. pladsen og pokalen. Lidt senere, der tager vi et stykke guldfarvet pap frem af vores fantastiske guldometer, vi lancerer i dag. Hvis nu du skulle sætte en pil på et overlevelsesbarometer for tyskerne ude på Vestegnen, og nu snakker vi selvfølgelig rent sportsligt i det sæde. Hvordan fornemmer du pres, ikke pres, er på ham? Sige, nu, det er jo hans tredje sæson, han er i gang med, og det er jo sådan, faktisk for en træner sådan relativt længe at være i en klub. Og så er der også dem, der mener, at Zorniger, han slider på sine omgivelser, og det kan der måske være noget om, men jeg tror, alt det handler om, hvilken retning vil klubben, hvilken retning vil Sand, hvad gør man med, nu skal der satses igen på Brøndby Masterclass. Jeg tror også gerne, Zorniger vil bruge unge spillere, men først og fremmest vil han jo vinde fodboldkampe. Det er jo det, han bliver bedømt på. Jeg siger ikke, han er ansat til det. Det er han også, men han er også ansat til at bringe unge spillere igennem, men han bliver jo bedømt på førsteholdsresultater. Et skidt forår, så kan jeg da godt se, at den her sæson kunne blive den sidste, men det kan også være, at han får det vendt. Altså, vi har også set Ståle være i stormvær med dårlige resultater. Synes du det? Ja, det synes jeg. Men synes du, han var i storm? Jeg kan da huske, at der var nogle år, eller et år, hvor der var nogle fans, der troppede op ude på træningsbanen, og Ståle ravs alt her.
Nu har han selvfølgelig opbygget meget, meget mere kredit, også internt i organisationen. Der jo ikke, hans job har jo ikke været til diskussion heller i sidste sæson, hvor resultaterne var dårlige. Der ser man jo mere nøgternt på det og siger, okay, det var en svipser det her år, også på grund af rigtig mange skader. Jeg ved ikke i Brøndby, hvordan det er jo, i sidste ende er det jo en beslutning, Jan Bæk han tager. Og en lille stikpille fra Jan Bæk for en uges tid siden eller sådan noget til Sonic om, at de burde ligge bedre, end de gør med det materiale, de har og sådan noget. Ja, det er vel også det. Jeg ved ikke, om det er formanden, der taler, om det er klubejeren, eller nej, formanden er han vel ikke, men om det er klubejeren, eller det er... Eller hans søn. Eller om det er tilhængeren. Det er nok tilhængeren. Jan Bæk, han er jo meget passioneret omkring det her, og jeg tror, at han er enormt skuffet over, at de ikke ligger bedre til. Så det er jo det er muligt. Det var tilhængeren, der talte, fordi jeg kan da i hvert fald godt få øje på nogle årsager til, at de ikke ligger helt, hvor de gjorde i sidste sæson. Altså, de har jo sagt farvel til Pukki, som jo bomber løs i Norwich. De har sagt farvel til Christian Jørgaard, så altså, det er heller ikke nemt som træner at bare sige, okay, nu skal du ind og få det til at fungere med et delvis nyt hold. Det var vores super kyndige ven, jeg vil ikke sige, hvem det er, Danmarks bedste tv-mand, der lige skrev, sæt mikrofonen i den anden side hos gæsten, så det har man gjort. Nu sidder halvdelen af jer og godt er over, vi har snakket Brøndby, og de ligger dernede, hvor de ligger. Og halvdelen sidder og skriver, hold jer ned til FCK. Så det vil vi gøre. Ja. Hvis vi skal runde transfer-situationen, det transfervindue, der netop er afsluttet, hvor FCK har sendt to afsted, har fået to ind, og har lejet tre spillere ud, forlænget en leje og lejet to nye spillere ud. Hvordan synes du, FCK kom ud af det transfervindue? Er det ikke sådan lidt klassisk FCK-transfervindue, der virkede til at være meget godt styr på det? Henter Varea ind tidligt, så skulle de kæmpe lidt mere for Kroaten, som de også, efter min oplysning i hvert fald også, det var den spillerstol, han talte om i sommer, som missede. Gregus kommer et godt bud ind. Jeg synes, det var ikke sådan at sige, han skulle sælge sig det her transfervindue, men når det her bud kommer, som vi også talte om før, hans alder og alle de her ting, så er det en god pris også. Det giver bestemt mening, og så kan man sige, at Kodro, jamen, han var bare havnet i en blindgyde, og så er man jo lidt heldig med, at Harry Kane bliver skadet for Tottenham, så Atletico Bilbao ikke kan købe Llorente, og så det her med det. Den baskiske oprindelse, det hjælper Kvotro, så det er super fedt, og jeg kan se, det er jo, nu ved ikke, om han spiller i dag, men jeg kunne se, at de skulle spille mod Barcelona, så det er jo også en lidt sjov historie, i stedet for at sidde herinde på tribunen, så han, jeg ved ikke, om han er i truppen, men en mulig spilletid mod Barcelona, det var sådan en sjov historie. Men kan man sætte, altså, er det omstændigheder, eller var han et direkte fejlkøb? Altså, fordi jeg kan huske, vi snakkede allerede om, da han blev købt, at det virker sådan lidt panik, vi er nødt til at hente noget. Jamen, man var også nødt til at hente noget, og selvfølgelig har han stået på en liste et eller andet sted, så det er jo ikke sådan, at man lukker øjnene, og så peger man, finder man den første angriber, der kommer ind for højre og siger, okay, ham tager vi. Men det var jo den her kritiske situation, jeg tror også Ståle har sagt rigtig, rigtig mange gange til jer om det her fly til Østrig, og Jonas Vind, der lige havde fået en fiberskred, og Pieters, der skulle opereres igen. Altså, man stod med en trup uden angriber, og det er jo fuldstændig uholdbart. Så henter du en løje og Kodro ind samtidig. Forventninger var vel egentlig højere til Kodro, hvor du vidste, at Ndoye havde du en fornemmelse. Og lavere til Ndoye. Ja, men han kunne gå ind og lave et job, du vidste. Men Ndoye har jo så, hvad kan man sige, præsteret over det, som de fleste nok havde forventet. Så kan man sige, at Kodro tilsvarende under. Så altså, jo, han floppede i FC København, men omvendt, så kan du så sige, at Ndoye har jo så til en fri transfer, der har braget igennem, så det er lidt med karusellerne og gyngerne. Jo, og så et udtryk for, at Ståle har været presset til at få så mange point som overhovedet muligt, og derfor ikke har kunnet, altså det der med ikke at have tiden til at spille en spiller ind. Hvis der er sådan en ting, jeg har hæftet mig ved omkring Kodro, så er det, at Ståle på et tidspunkt var meget konkret omkring en landsholdspause, hvor Kodro ikke spiller kampe. Ja. Og det er simpelthen der, hvor den knækker. Ja. Og han ryger helt ud af oktober måned. Ja, sådan noget i den stil. Ja. Han ryger helt ud af truppen. Og det er altså så lidt, der skal til, fordi at Ståle ikke har råd til at spille spilleren. Han er stået 14 dage med Bosnien uden at få spillet. Men jeg tror også, at det er noget tiltro, fordi der er jo andre spillere, som har fået vanvittigt, vanvittigt lang snor. Ikke bare nu, men også historisk set. Altså, af Ilton, som jo, altså,
havde et scoringsgennemsnit, hvor jeg vil sige, at jeg kunne have stået derinde og bare fået den i hovedet. Altså, det var så pinligt. Han holdt Nordstrand ude, som scorede, som bare hamrede ind og så videre. Og også i den trup, vi har nu, er der sådan nogle spillere. Så jeg tror også, det har været sådan en vurdering af, altså, det bliver aldrig rigtigt. Det ja, nogle gange kan man godt have den der fornemmelse at sige, okay, det var ikke det rigtige match, vi havde håbet, men det var ikke det rigtige. Og så handler det jo egentlig også bare om at så få det afsluttet hurtigst muligt. Og på en god måde for alle. I hvert fald, hvis manageren ikke har troen på, at den her angriber, han kommer ind og slår igennem og nok skal med tiden. Hvis han ikke har den, jamen, så tror jeg også, at angriberen Kodro i det her tilfælde, han kan mærke det. Så ja, det var et kort visit. Noget vi har lagt mærke til, som også har været vigtigt, det har jo været de her forlængelser, der har været med vind, med bøjle, med falk osv. Det er vel også et udtryk for, at... Ja, rettidig omhu og alle de her karriereplaner, der bliver lagt for at sige, okay, så forlænger du nu, og så er planen, at du skal sendes afsted, så vi får det optimale transferbeløb i sommeren XX. Men det er jo også, et godt signal. Jeg tror, der findes, der er meget, meget tilfredse med det her. Og det er faktisk ikke, nu vi lige er ved det der med at skyde folk af på det rigtige tidspunkt. Robert Skov? Ja, men jeg hører jo i den der podcast, jeg hørte, der sagde, han er jo slet ikke til alt det der med karriereplaner, og han skal det ene og det andet. Jeg tror også, at der er nogle klubber, der vil se Robert Skov gøre det i Europa. Enten en rigtig god U21-slutrunde, hvis han får lov at være med til den fra Danmark, eller Champions League, / Europa League i efteråret. Har scoret et mål nede på Domenels, så synes jeg også godt, at man i hvert fald i Europa kunne se der, hvor han kom lidt til kort, eller i hvert fald, hvor han var over for nogle modstandere, som var stærkere. Jeg kan huske en episode, jeg tror, det var Bordeaux. Der bliver han altså bare løbet op, selvom han er kommet forbi første gang. Så det var også lidt... Der vil altid være de her... Var det Galatasaray, der var i det her vindue, ikke? Som siger, okay, kommer med et eller andet vanvids. Men de der måske, jeg vil ikke sige, gør deres arbejde mere grundigt, men gør det på en anden måde. Jeg tror også godt, de vil se ham levere i Europa. For hans egen skyld er det vel også bedre at have gjort et eller andet Champions League. Måske have fået en 2-3 A-landsholdskampe under bæltet. Det vil vel også åbne op for nogle bedre klubber. Jeg ved, Ståle sagde, han skal også ikke til en midterklub, fordi han er en spiller, der skal spille på et hold, der har bolden. Det tror jeg også er Robert Skovs egen vurdering i situationen. Og han virker jo til at være en fornuftig ung mand, der ikke har travlt, men tager skridtene i den rigtige række. Det virker oprigtigt. Ja, når vi står og snakker med ham efter kampen. Det synes du ikke? Jo. Og hans kæreste, der er jo, han er jo selv, 21, og hun er vel 20 eller sådan noget. Det er jo ikke så længe siden, at der var studenterbilleder og sådan noget. Det er et ung, altså de er jo unge, de er ikke, jeg tror vitterlig ikke, de har travlt. Nej, det tror jeg ikke. Det vil sige, og det er jo faktisk en meget befriende, at du har en spiller, som siger, ja. Jeg mener faktisk godt, at jeg kan udvikle mig endnu mere, hvor jeg er, inden jeg tager det her skridt. Fordi der er også tilfælde af nogen, der bare skal til udlandet hurtigst muligt. Skov, han havde jo også den mulighed, inden han kom til FCK, at der var noget andet Bundesliga. FCK, det stod imellem. Der valgte han så FCK, og det tror jeg, han er glad for i dag, selvom jeg er der overbevist om, at han nok også havde plaffet et par bolde ind i anden Bundesliga. Tror du ikke, han skal spille U21? Jo, det tror jeg, han skal. Det tror jeg gerne, han vil. Men hvis du spurgte Ståle, så vil han jo gerne sige, at han har brug for en sommerferie, og han skal præstere tidligt i de her europæiske kvalkampe, som er så vigtige. Jeg tror, har han ikke sagt et par gange, Ståle, at sige, det der børnefodbold, det er han blevet for gammel til. Og man kan jo også sige, okay, er det ved at være tid, han skal ind omkring A-landsholdet have chancen. Spændende. Anker og Varela. Står der her, ja. Og det gør der, fordi nu har man købt Ankersens erstatning. Ja. Efterløs. Og jeg ved ikke, om, har du prøvet at spørge Ankersen til hvordan situationen er med ham og komme videre? Nej, det har jeg ikke. Jeg tror jo, han... Hvad tror du, han svarer? Ja, han vil jo sige, at han skal afsted til sommer. Det er planen, og nu skal han vinde mesterskabet med FCK, og så håber han, der er en god europæisk klub til ham, og det er tid, han har aftjent sin værnepligt. Altså jeg vil sige, vi spurgte ham igen forleden, og vi har spurgt ham før, så mange år siger han slet ikke om det, fordi han bliver, som han kan blive nogle gange sådan irriteret, uden at, altså han er ikke på vej ud af interviewet, men han vil slet ikke diskutere det. Og jeg havde faktisk for et halvt år siden, da
da Ståle begyndte at snakke om første gang, den fornemmelse, at han nærmest følte sig sådan sniløbet lidt, at det var noget, man slet ikke havde diskuteret, og han overhovedet ikke ville overveje, og man sådan føler sig halvt presset ud. Ja, det tror jeg, det kan også være den der situation. Ting op i, efter mesterskabet blev sikret det op i farven en fredag aften, hvor han stod og sagde, jeg kan i hvert fald huske, han sagde nogle ting, som det kan godt være, det var sagt med et glimt i øjet, men sådan blev det vist ikke opfattet af så mange FCK-fans, og det gav ham lidt. Så det er måske meget klogt at sige, okay, nu er jeg her, så fokuserer jeg på det, der sker her. Men jeg tror, deroppe i Ankersens hoved, der er det til sommer, han skal skifte. Der er vel også noget at gætte, der er i gang med at arbejde osv. Men nu er der købt ind til hans, nu er hans erstatning købt, og det bliver svært for ham ikke at ville forholde sig til det, tænker jeg. Det kan blive sådan lidt en lidt underlig situation, fordi vi er nok ikke de sidste, der har spurgt ham. Hvordan tror du, det kommer til at udspille sig? Hvor meget spilletid tror du, Varela? Hvad for, tror du, at man vil spille Ankersen ind til en aftale på plads, eller tror du, man vil begynde at spille ham? Ankersen har spillet, han har vel nærmest fået en minut. Der var den der kamp i Roslev, han lavede 3-4 oplæg ind. Ja, men ellers har det jo været Ankersen, og når man siger, hans formkurniveau er der også stedet betragteligt, hvor der var en periode i sidste sæson, hvor det var meget armen op og kigge rundt på de andre, selvom det var ham, der havde begået fejlen. Den synes jeg sådan. Jeg synes, han er jo også en fortjeneste i, at Robert Skov har set så godt ud på den højre kant. Så det er jo det sikre valg. Varela er jo så det spændende valg, og jeg glæder mig enormt meget til at se, hvad han kan. Vi kan sige, han er vel allerede i reservholdskampen i morgen. Ja, det er planen, har vi hørt i hvert fald. Ikke? Ja, Ankersen spillede sig jo på landsholdet i efteråret, og Ja, det er jo kaldt Danmarks bedste højreback, så han har talt godt op og har jo også præsteret. Men jeg tror bare igen, altså du kan bare sige, Varela, han kommer altså bare med. Ankersen er en rigtig, rigtig, rigtig god Superliga-spiller. Han har også vist, at han kan bruges, kan man sige, internationalt, men her der kommer altså en mand med spilletid i Manchester United. Været på kontrakt i Real Madrid, jeg er godt klar over, han spillede for Castilla under Zinedine Zidane, altså deres reservehold. Han trak Frankfurt, VM-kamp ved Uruguay. Det lyder spændende. Sindssygt, det bliver rigtig spændende. Det virker også som en god fyr. Afgjort. Og til dem, der sidder og tænker, hvornår får vi ham at se, at Stave meldt ud, sådan ret altså usædvanligt klart, synes jeg egentlig, at om inden for en uge til to, der får vi begge de to nye at se forhåbentlig. Har du et spørgsmål der? Der bliver spurgt ind til den anden Robert, Mufrasia. Ja. Hvad er forventningen? Der er faktisk en lille ting, inden vi hopper over til ham. Der er jo det med Ankersen, han er jo kun et gult kort til 6 point, altså den hårde fra en karantæne. Så det kan jo, hvis han nu laver en hård en i dag mod OB, så der skal der i hvert fald en ny højreback ind. Ja, Mudracha, som ham snakkede vi med i fredags efter træningen. Det er som en sød fyr, og han er ikke kommet for at blive iset ind på holdet. Det er helt sikkert. Han er kommet for at spille fodbold, sagde han. Og han regner med at være klar om 1-2 uger, og regner også med at skulle spille reserveholdskampen med snart. Så det tror jeg også er en mand, som kommer for at spille. Det er i hvert fald ikke. Jeg tror heller ikke, man har givet 20 millioner for en mand, der skal sidde på bænken. Det giver en rigtig god indledning til vores snak om midtbanekonstellationen om lidt, men altså, han bliver jo også spændende. Jeg snakker lige mere om det, jeg har også været fremme, man har, altså de første snakke, han har haft med klubben, har været for over et år siden, og han har fulgt FCK, han har set alle Europa League-kampe osv., og fuldt holdet og ved, hvordan vi spiller og sådan noget, og han er jo, det bliver sådan lidt sjovt, han er jo sådan en box-to-box-spiller, sådan lidt, som vi har kendt det før. Sådan beskriver han i hvert fald. Sådan beskriver han også sig selv, og jeg sagde så, jeg kan ikke se, at du laver så mange mål, og det sagde han, det skal jeg nok komme med. Okay. Men det er jo sådan mere, man har jo i FCK altid spillet med en balancespiller, eller en defensiv midt, eller hvad man kalder det, og så en box-to-box-spiller. Lige nu, der har man jo en sækker og en falk, som er anderledes. Hvordan ser du den altså konstellation? Hvordan fungerer de sammen i forhold til? I Superligaen, der har den været ganske. Nu kommer de Tøfting faktisk ind. Vi har lige siddet og snakket om din vurdering af guldkampen. Jeg har snakket om min vurdering af Randerskamp. Nej. Det gik skide godt. Nej, Falk sikker. Jeg vil sige, Falk og sikker synes jeg har fungeret ganske udmærket i Superligaen. Fordi Falk er jo for det første meget bejt, men han er også meget, meget dygtig til at vinde op i banen og få lagt nogle gode bolde frem. Men det er vel i Europa, at man kan sige, at sige okay, at den konstellation
den rigtige, når man skal ud og spille de her både europæiske kvalkampe og forhåbentlig også et gruppespil af den ene eller den anden karakter. Jeg ved ikke, man kan sige, at Falk måske er lidt for meget tid i forhold til den her konstellation, ja, fordi, hvor man siger, at han så håber på at få en lidt mere otter i Europa. Du har en holdning til det? Jamen, jeg ser det jo som om, at det var noget, der opstod, fordi man ikke havde så mange andre muligheder, ikke? Jo, altså, det var også lidt tilfældigt. Det var jo der, hvor du kan sige, at Kvist og Sikker spillede sammen, hvor du siger, det bliver alt for defensivt. Altså, der kom ikke noget. Og så smed du Falk ind, og han løste opgaven, og jeg synes egentlig også, når du taler med de andre spillere, så taler de jo også meget, meget rosende om Rasmus Falk. Det har jo fungeret godt, men jeg tænker, er det den nye måde? Altså, fordi jeg tænker, hvis det er sådan, man gerne vil spille, så typecaster man vel ikke sådan en som den nye kroat, som jo er mere den gamle måde at spille på, så burde man jo typecaste en ny Falk, tænker jeg. Altså, så jeg tænker også, er det noget, vi gør nu, fordi det er det, vi har, men ja, vi skal tilbage til den måde at spille på? Tror du ikke, det er det der med henblik på det europæiske, med at finde den der stærke, centrale midtbanedue, som kan stå imod i de her europæiske udkampe? Det tænker jeg i hvert fald, og så selvfølgelig også. Selvfølgelig, alt de laver jo ikke med henblik på Europa, fordi det vigtigste er jo altid at vinde Superligaen, for det er forudsætningen for det. Men du er også bare nødt til, når du køber ind, også have sigte på at sige, det her hold, det er altså ikke kun et hold, der skal slå Hobro. Ståle er ude igen i vores snak med om at sige, at FC Midtjylland er jo mega dygtig til at spille mod danske hold. Altså, jamen, det er de meget træning i, og det her europæiske, det glæder mig for øvrigt også til. Kan det være en ulempe for Falk, at han er blevet rykket? Bliver han mindre salgbar, når han ligger derinde? Kommer hans kompetencer mere til ret på kanten? Altså, er det egentlig at gøre ham en bjørnetjeneste lidt, hvis man tænker på et fremtidigt salg og herom derinde? Det kan være, men jeg ved sgu heller ikke, hvor mange penge der er i et fremtidigt salg med Rasmus Falk, for at være helt ærlig, for jeg kan godt se, at han har en masse kvalitet. Han skal nok også kunne komme til en udenlandsk klub, men han er også bare blevet 27 år, og altså, du har jo ligesom set, hvad Falk kan, og det gør han godt, men det er jo ikke det der potentiale, du køber længere. Så jeg tror ikke sådan, at FCK siger, nu skal vi have ham ud på kanten, så han bliver mere værd. Jeg tror bare, at de er glade for at have en spiller, som kan udfylde flere pladser, og som ikke brokker sig. Og som også lige har forlænget sin kontrakt. Det viser vel også, at han er glad for at være i København. Kunne han blive her til karrieren ud? Altså, fordi hvis han ikke udelukke det, faktisk. Altså, hvis han ikke ligger i de der, du ved, Premier League-penge og så videre, så kan han godt blive her. Ja, du kan nok godt tjene lidt flere penge, også med henblik på skatten i nogle af de klubber, han kunne komme til. Men jeg tror også, at Falk er en type, der værdsætter det højt, at være tryg og tilpas der, hvor han er, og det virker han til at være i København på alle måder. Og jeg får rundt den der af med salgbarheden. Jeg synes jo, det er en styrke, at han netop beviser sig værd i begge steder. Nu står der gulometer, det er jeg simpelthen glæder mig så meget til. Så vi har simpelthen været i Jørgen Klevin. Det er fuldstændig fantastisk. Vi har simpelthen været i bogen med kassen med Jørgen Klevin bøger, og der står nu står der 50%. Det er bare sådan et default setting. Nu tror jeg, at vi vil slippe dig lige om lidt, Gisle, men du slipper simpelthen ikke for først at fortælle os, hvordan ser du FC Københavns guldchancer her, inden vi er i gang med forårssæsonen, procentmæssigt. Man kunne jo også i Midtjylland og så FC København der, så er det vel sådan en deromkring. Så du er simpelthen ikke mere sikker på, at løverne tager den? Nej, det er jeg ikke. Og det er mere jo ud fra den der betragtning at sige, at Midtjylland er bare et hold, der henter ufattelig mange point. Og selv når de ikke spiller særlig godt. Så det var ikke. Jeg tror, det bliver. Er det de to indbyrdes kampe, der bliver afgørende? Det kan det godt blive. Og så kan det også blive de her tre point, der allerede er forskellen nu, eller hvis man kan komme over til slutspillet med, lad os sige, 4 eller 5 points forspring, så vil du i hvert fald have den der at sige, hvis vi bare kan vinde i Parken, okay, hvis vi så taber på Heden, så går det nok, så har vi stadig. Altså, der kan Midtjylland blive presset til at skulle ind og lave et resultat hen. Jeg frygter lidt i det indbyrdes ting der også. Brøndby, som kommer i et slutspil, at de er sværere for os, tror jeg, end de er for Midtjylland på en eller anden måde. Altså, jeg tror, det behøver vi ikke at gætte på. De vil langt hellere slå os, end de vil slå Midtjylland. Ja, nu har de vel også lidt historik med Midtjylland efterhånden, kan man sige. Jo. Der er også, og de har spillet nogle fede kampe, men det er da rigtigt, at Brøndby, hvis der er et hold, de fik lov at sige, okay, I får 3 eller 6 point mod dem, så ved man jo godt, hvem de vil vælge, og sådan skal det jo også være. Men jeg tror ikke, at det er sådan, at spillerne vil sige, okay, nu lægger vi os ned, ligesom
Vi så heller ikke FCK lægge sig ned mod Midtjylland i den der fredagskamp. Berømte fredagsrunde. 2-0 vinder Midtjylland. Mm. Ikke? Men, men det var jo Jesper Hansen, der lavede mirakler. Mm. Så, ja, så kender vi jo alle sammen udfaldet. Men vi var ikke ked af at tabe, vi var ikke ked af at tabe den kamp. Det er en, med vores briller på, der ja. Det er i hvert fald meget, meget fint. Ja. Som jeg ser det, så er det en 60-65'er, og ja. Det vil sige, at der er, 65, ja. Der er 35 til heden. Pelle, du slipper ikke? Jeg er jo, altså jeg er jo næsten derovre, ikke? Mm-hmm. Fordi jeg kan jo ikke se andet end, at vi har 3 point. Der kommer 2 kampe. Jeg er jo bare helt binær sort-hvid. Hvis vi ikke kan slå Midtjylland, i hvert fald få mindst 3 point i de 2 kampe, så skal vi heller ikke være danske mestre. Og hvis vi ikke tror på det, så er der slet ingen grund til at komme herind. Hvis jeg sidder nu her og tror, at vi ikke vinder mindst en af de 2 kampe, så kunne vi lige så godt bare gå i hi. Så det er min holdning. Er det ikke også sådan en, den der fornemmelse fra en 25 års fan, der snakker, og, altså hvordan de har spillet, de har gjort det afsindigt godt uden Fischer. Det er den følelse, jeg har. Jeg har bare en grundgod følelse af, at den her skal de nok Jamen, jeg tror også, at begge klubber kommer til at hente ufattelig mange point. Men det er også derfor, jeg har lidt mere de der midtjyder. Jeg vil bare ikke afskrive dem. I hvert fald ikke allerede nu. Men det kan jo hurtigt komme til at ændre sig. Altså, man kan sige, skulle de nu dumme sig mandag aften, og FCK vinder i dag, så hedder den 6 point, ikke? Og så vil du gøre sådan der, ikke? Så det kommer nok til at ændre sig et par gange, men det er bare et hold, som jeg tror i seneste år, altså siden Fischer kom, der tror jeg, de har hentet 7 point mere end FC København eller noget af den stil. Det er også lige værd at tage med. Ja, nu siger du nemlig mandag, fordi 4 af deres kampe, som vidt jeg husker det, af de 6 her, er mandagskampe. De må jo score godt på seertallene i Midtjylland på mandagskampe, så vi kommer altså til at vente sent på sæsonen, eller på ugen, før vi kan lancere det her igen. Hvis vi er nogenlunde aligned, så tror jeg, vi skal sige, at fra vores side, der hedder den en 90% eller sådan noget, inden vi er i gang med foråret, hvilket så leder os direkte til dagens kamp. Ja. Vil du sige Jamen, jeg synes, at der var Baskim Kadri med, som jo ikke kunne få plads på holdet her, og som har gjort det godt der, og som jeg ved ikke, om han havde stilet efter noget større, altså en OB også, men er så fundet sig til rette der og gør det jo godt. Det er jo, man har været super stærk for det, men der er jo også en spiller, hvor du kan tale om lidt, som vi taler om med Kodro, at der er bare nogle gange, og så kan man sige, at Baskims tilfælde var det jo skaderne, der gik ind og ødelagde det for ham. Han var jo igennem alle de her forfærdelige skader, så var det som om, han bare aldrig rigtig kom ind på holdet igen. Det var som om, der ikke rigtig var en tro på, at det var her, det skulle være. Og så lidt det samme som Kodro, ikke? Altså, han blev heller ikke rigtig vist, og så røg han helt ud af truppen. Ja, men det er sådan, hvad kan man sige, sådan lidt kan man kalde det en langsom død. Altså, du ryger sådan længere og længere ud i periferien, og så er det sådan, Og 2 lange perioder med udlejning, først til USA og så til Randers. Og det Randers var væsentligt mere succesfuldt. Ja, der ville de jo i hvert fald gerne beholde ham. Klart, og var der mange klubber i Superligaen, der var efter ham. FCK har spillet nogle utrolig tætte kampe. I slut 17, der er vi derover uden tilskuer og tabe 1-0, og så har FCK vundet 1-0 henholdsvis hjemme og ude. Ja. Bliver det lige så tæt i dag? Jeg synes, OB er i hvert fald et af de hold, der har virket stærke i opstarten. Og uden en døj, altså det er jo, men ja, jeg tror det bliver tæt, men jeg tror også, det bliver en Københavnssejr. Jeg har taget støvler med. Om just in case. Jeg kan fortælle, at Jonas Vind er lige gået ind gennem porten hernede. Så behøver jeg ikke at have min støvler. Og hvis jeg også havde set Skov ankomme, så ville jeg også være forholdsvis fortrøstningsfuld. Og så måske sådan en Darami-scoring i 86 eller sådan noget. Det, og så har DR'en et spørgsmål. Meget apropos Darami. Der er en, der spørger ind til, hvordan I ser hans muligheder i FCK. Tænker I, at han vil... Hvad skal der til? Han er jo et stort talent, som nok ikke vil sidde alt for lang tid på bænken. Hvad skal der til? Er det et salg eller en ny konstellation? Ja. Jeg kunne faktisk godt se, at han blev solgt, inden han fyldte 18 år. Men der er jo hele den her lidt prekære situation med statsborger. Han ligner der være hans mor, så vidt jeg ved, skal have dansk statsborger, inden han kan blive det. Ja, så er det jo sådan en performer, han bliver det. Men
der er nok mange, der har oplevet de her myndigheder, de er jo ikke sådan til at... Og det er vel det, der holder ham i FCK i dag? Ellers var han vel røget til... Ja, Leipzig eller et eller andet. Så det der passivation, den er bare så som ikke afgørende. Ja. Men han er der, han ser i hvert fald meget, meget spændende ud. Men vi ved også bare historisk set, at det er også bare svært for de unge herinde. Ja, og han er kun, er han 16 eller 17? 17. Altså, jeg synes jo, at han gør det allerede sindssygt godt. Jeg har snakket med nogle af de unge om den der med, at de jo allerede er rigtig langt. Altså, de er jo længere end, de er jo et sted, hvor alle talenter i Superligaen, og også en masse spillere, drømmer om at være, nemlig utroligt tæt på FC Københavns første hold. Og jeg synes egentlig, det er en lidt svær situation at sætte dem i, at hvis du som 17-årig er tæt på at få spilletid i Superligaen for FC København, ja, så er det en forholdsvis lang periode hen mod måske 19-20 år, hvor du kan se, hvor ender det her? Hvad er det for en spiller, vi har med at gøre? Og der skal nogle af dem altså være utrolig tålmodige, eller også så skal de ud på nogle lejekontrakter, eller... Men det er jo det, man ser. Var det Victor Jensen, han hed, ham den unge, ja, FCK'er, der røger afsted også? Altså, til Ajax, kommer ned og tjener det samme som Victor Fischer. Ej, det ved jeg ikke, om de gør, men der kommer en løn med, ikke? Og det, der er bare... Og jeg tror, altså for de der unge talenter, det skulle lige for, at vejen er kortere til Ajax første hold, end den er til FC København, så mærkeligt nok. Jo, i hvert fald med hele, hvad kan du sige, Ajax' filosofi, ja, også. Med, vi bringer munk, så vi kan... Ajax tænker også, jamen det der, det er en spiller, som vi skal sælge videre. Ja. Hvor i FC København, ja, du tænker selvfølgelig, naturligvis tænker du på at sælge spiller videre, men det er ikke sådan lige så udtalt. Og det er jo også en lotto-coupon. Det kan jo være, at han ikke bliver til noget. Altså, så hvis der kommer nogen, der vil betale 26-36 millioner kroner for ham, så er det jo penge nu her. Lige netop, altså du kan sige med Sorua, det var jo også dengang, og så sige, okay, skulle man have, nu ved jeg ikke, om muligheden var der for at sælge ham. Han var endnu yngre. Jeg tror, han blev solgt lige inden han fyldte 18. Var det ikke noget dagen inden han fyldte 18, på grund af de her regler med, at de så bliver homegrown og alt det her. Og det er også derfor, at klubberne er ude efter de unge spillere blandt andet.